Velkommen til alle sammen. Episode 6 af Bormov-projektet, som faktisk bliver uden for stream for en gang skyld. Jeg havde ikke lige overskud til at streame i dag, og sådan, ja, så ofte som muligt, så vil jeg gerne streame det, men hvis jeg ikke har overskud eller tid, fordi jeg skal også på arbejde i morgen og lidt af hvert, så jeg kan ikke lave de der late night streams, som jeg plejer, så gør jeg det bare over optagelse. Det er jo bare lidt sådan blandet, hvad jeg føler for. Så det håber jeg, I selvfølgelig lige kan klare jer med. Men ja, anyways, i sidste episode, som så var i går, og som sagt, hvis jeg skal kunne køre den her serie daily, som jo nok har regnet lidt ud, at det er det, jeg lidt prøver på. Jeg har ikke snakket så meget om det, men holdt det lidt skjult for jer. Men jo, det er der noget, jeg forsøger at gøre. Hvad det der? Ja, i sidste episode, som var i går, der fik vi i 2 uger gjort en sejr, at nederlag sig lidt en blandet episode. I den her episode er der rigtig, rigtig meget pres på, fordi vi møder altså Preston Barnes i Swansea Huddersfield. Og hvis I kigger på stillingen ude i højre side, herover, hvor min mus er, jamen, så ligger den nummer 14, nummer 24, nummer 19 og nummer 20 ligaen. Der skal, ved du hvad, der skal minimum 9 point i den her episode. Den er egentlig ikke så meget længere. Holdet burde være klar, det burde være godt nok. Tabellen ser sådan ud lige nu, vi ligger nummer 5, vi er 4 point væk fra top 2, vi har dog spillet en kamp mere, og jeg vil gerne have lavet et lille gap her fra Reading-linjen her, Cardiff-linjen her, så det er, at fordi vi er stadig tidligt på sæsonen, så selvfølgelig så skal vi ligge op safe på det her tidspunkt, og så selvfølgelig når vi når hen mod slutningen af sæsonen, så må vi se, hvad der sker til den tid. Ikke så meget at sige, vi har første kamp i den her episode, og det er altså mod Preston. Og vi er altså nået videre til noget FA Cup her, og vi skal faktisk få en lodtrækning lige, inden vi skal ind til første kamp, så ved du hvad, lad os bare lige hurtigt få gjort det, og vi møder altså Northampton Town, har du lyst til at kalde dem. Så ja, det var bare lige noget, jeg synes, I skulle se selvfølgelig. Så vi er altså klar. Første gang i den her episode, og det bliver nok vores sværeste modstander, vi skal møde. Og det siger jo nok en del, når det trods alt er Preston, vi skal møde, som altså lige pt. Ligger nummer 12 i ligaen. Vi er kæmpe favoritter til den her kamp, og vi fortsætter så lidt i det her 4-2-3-1. Med Begovic, Ball, Smith er tilbage på højrebakken, Cook med Fam Kelly, resten af forsvaret, Billing Lærmer på midtbanen, Jack Murphy, Danjuma ude på kanterne, Brooks på 10'eren, og så starter Balogun altså op på toppen. Mener, det var sidste kamp, uden at skulle sige for meget, så mener jeg faktisk, det var sidste kamp, eller så var, jo, det var sidste kamp, han afgjorde den for os i 79 minutter, og jeg tror, jeg puttede ham ind i 70 minutter eller et eller andet, så selvfølgelig, så skal han da starte kampen, når det er, han får scoret. Samtidig med det, så spillede Solanke ikke nogen vanvittig god kamp, og Shane Long har haft brug for en lille pause, hvilket er helt fint. Han er dog klar igen, så hvis vi skal indskifte nogen i den her kamp, jamen, så bliver det nok en Shane Long frem for en Solanke. Anyways, lad os springe ud i det. Første kamp mod Preston, og vi har altså første highlight efter 11 minutter spil. Iversen skyder den altså langt op. Med 5 får den taget ned. Danjuma her lægger videre til en Brooks. Brooks afslutter, og så står der altså 1-0 til Bournemouth efter 12 minutter fremragende mål. Og kynisme, som vi har manglet. Ja tak. Og Smith her på bolden lægger den altså til Billing. Billing med bolden. Kelly kommer i overlappet. Lad os se, hvad han kan. Smækker den altså ind. Billing får den samlet hurtigt op igen. Lægger den til Kelly. Kelly lægger den ind til Mefam. Kan vi få bygget et eller andet godt op her? Cook lægger den til Lærmer, til Billing. Lægger videre Danjuma. Og så står der 2-0 til Bournemouth efter 20 minutter. Fremragende. Så der er altså Danjuma hernede, og kan vi spille fremragende lige nu. Kelly smækker den ind over. Og nu rører det svært ud. Cook med det samme op på den igen. Han er op på tæren. Det er godt at se. Lærmer lægger nu til en Smith. Ind til Lærmer. Murphy. Lærmer smækker den ind. Danjuma. Balogun er tæt på at få scoret. Men det ser virkelig, virkelig, virkelig godt ud. Og vi får altså et highlight igen her. Billing. Lad os se. Kan vi få lukket kampen her i første alder? Jacob Murphy scorer sin 4. sæsonmål. Det har været en fremragende lejeaftale. Remember the name Jacob Murphy, mine damer her. Og vi går til pause med en 3-0-føring. Altså, hvor det lækkert at se. Hold nu kæft, mand. Hænderne samlet. Jeg er meget tilfreds med, hvordan det går. I har fandme været gode, drenge. Er I sindssygt? Samtidig med det, så tror jeg i hvert fald godt, vi kan putte den her ned på balanceret. Og så samtidig med det, spille aggressivt. Måske heller ikke nødvendigt. Presintensitet kan vi godt sætte lidt ned. Jeg vil ikke ændre super meget i det, men det er bare sådan, at vi ikke bruger for meget energi, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så spillerne selvfølgelig også kan holde sig i gang. Men ja, anden halvleg kommer i gang. Let's go. Og med fem her på bolden, 57 minutter spillet. Lærmer til Billing. Lægger til en Danjuma. Overlappet kommer ellers. Den får vi ikke samlet op. Og så er der altså en kontra, som vi ikke får stoppet der. Med fem skal ud og stoppe ham. Får han altså heller ikke gjort. Maguire igennem. Smækker den ind. Vi får den clearet. Balogun, den skal du samle op. Det får han altså heller ikke gjort. Og her er så blevet en lang bold, som det ser shake ud der. Det ser rigtig shake ud. Ja, det tager på at blive straffet. Og det ligner altså, at Preston er kommet meget bedre i gang med kampen. Med fam får den ikke blokeret, og så står der altså 3
et ikke super smart. Jeg tænker, vi laver nogle ændringer. Samtidig med det, så skal de ikke have så meget plads længere overhovedet. Vi sætter presintensiteten op igen. Det bliver vi simpelthen nødt til. Og ellers, så synes jeg egentlig, sådan, at vi måske godt kunne tage en Shane Long ind i stedet for Balogun. Ikke fordi han har spillet super godt Balogun overhovedet. Wilshere kan røge ind i stedet for Billing lige umiddelbart. Og han kan godt tage den her form for, hvad kalder man den, dyblæggende playmaker-rolle, det vil jeg ikke have noget imod. Og ellers, så synes jeg egentlig, vi holder det lidt som det er lige for nu. Det kunne godt være, at enten Bruce eller Danjuma måske også ud, eller Jacob Murphy for den sags skyld. Det er bare lidt svært modskiftninger, vi har at gå op med. Så vi holder den sådan her lige for nu. Puh, her endnu et highlight efter 62 minutter. De har virkelig skruet op, Preston. Det har de altså. Vi må ikke smide en 3-0-føring. Det burde ikke være muligt, ellers så bliver vi FM'et for hårdt, især når vi har domineret så meget, som vi har. Så mængder ind, vi får en heldigvis clear her, Jacob Murphy med bolden, trækker den lidt mere frem, han må ikke miste den, de til gengæld, så får Preston et rødt kort. Det er eddermame vigtigt for kampen, jeg var lige ved at blive nervøs, men det er super, super fint. Smith her, vi får direkte et highlight igen, Wilshere lægger nu til en Smith, kan slå en lidt, det gør han, og Shane Long er back on track. Remember the name. Der er mange navne, I skal huske i den her serie her. Men det er fordi, vi er back. Og det er endda to, der kun er lejet. Altså Shane Long er lejet, og Jacob Murphy er lejet. Men altså, whatever. 4-1 mod Preston. Vi roser holdet nu. Nu gør de det, som vi har håbet på. De i hvert fald lige vil gå ud til anden halvleje og få gjort. Og det ligner også, at vi får kørt den hjem. Et kvarter igen, godt og vel. 4-1 på hjemmebane. Vi starter den her episode rigtig, rigtig fornemt ud, hvilket var det, jeg havde håbet lidt på. Lerma er godt træt. Ham burde jeg nok have skiftet ud. Det har vi ikke lige fået gjort. Det er, hvad det er. Anyways, vi vinder kampen her. Sten, sikkert, 4. Et udstrakte arm. Godt gud. Jeg er meget tilfreds med måden, I spillede på. Det var super fint. Lige en kort periode anden halvleg, hvor det ikke så godt ud. Jeg ved ikke, om det var et rødt kort, der lukkede det fuldstændig. Men rigtig, rigtig fint, og vi holder os altså her på shadepladsen. Det her, det er virkelig, virkelig typisk, ikke? Fordi han har været utilfreds blandt Pearson. Han har faktisk rigtig, rigtig fine stats som en boldvindende midtbanespiller, som jeg havde planer at bruge ham som, ikke? Og så havde jeg lige planer om, at vi skulle spare Lærme og så give ham en chance. Jeg havde ikke set til ham overhovedet i den her serie indtil videre. Jeg havde tænkt mig endelig at give ham chancen. Prøv, vi går ind i taktikker, ikke? Og så har jeg puttet ham ind i startopstilling. Og gæt, hvad der så sker, inden han endelig får en starter i ligaen, så får han en skade i 4-5 uger. Ah, men det kunne da ikke være dårligere timing overhovedet, så han rører da i hvert fald bare ud igen. Og vi springer altså ud til anden kamp i den her episode, som er mod Barnsley, som altså PT ligger nummer 23 i ligaen. Vi spiller på udebane dog, og som I kan se, så har jeg faktisk gået tilbage til en 4-2-2. Jeg håber, vi kan switch lidt frem og tilbage, hister her. Så modstanderen selvfølgelig kan begynde at læse os. Og der kommer nogle ændringer grundet noget fitness og lidt af hvert. Så det er egentlig bare derfor. Men ja, Pekovic mål, Stacey på højre bakke, Cook, Carter Vickers ind igen. Rico på venstre bakken, Lerma Billing på midtbanen igen. Jacob Murphy og Danjuma på kanterne. Og så kører Shane Long, altså Balogun op på toppen. Lad os se ved den her 4-2-2, om den er helt slukket lys for den. Eller om den godt kan lidt mod nogle af bundholdene. Det kunne være ret rart i hvert fald. To angriber inden, så der skal komme nogle mål. Og vi har altså første highlight i kampen. Og Jacob Murphy vender bolden tilbage. Balogun snitter den videre. Den starter dog ned fra Barnsley igen. Vi får dobbolden igen. Carter Vickers her med bolden. Lægger den til en Billing. Kan vi få bygget op? De får dækket virkelig godt op, men det er godt spillet ud. Danjuma kan ikke lige få lagt bolden op. Vi har lidt svært ved at spille os ud af pres. Så synes jeg, Lerma dog her til Balogun finder plads. Så skal han bruge sin fart, og det gør en rigtig fin, at der er straffespark. Jeg tror, det er Shane Long, der tager lige umiddelbart. Og lad os se, om han kan gøre det. Han gjorde det ikke tidligere på sæsonen. Han gør det der. 1-0 til Bournemouth. Kom nu. Og 10. sæsonmål for Shane Long. Så der er altså Barnsley igennem med bolden. Det ligner highlightet fra før. Dog så får din chance, at Begovic griber heldigvis bolden. Jeg ved ikke, om det var highlightet. Vi lægger en lang bold op. Jacob Murphy vinder en snore. En mand i hvert fald snore. 2 og skyder lige på hoste tæt på. Og frispark til Barnsley. Rigtig farlig position. Det kan godt være, vi bliver straffet her. Og det gør vi næsten puh af det til på lige en pausen. Og så lad os se, om vi holder føring. Det gør vi netop ikke. Kommer der lidt jinx igen. Barnsley her med bolden. Får altså sidste chance, inden der bliver fløjtet. Og det ligner et langt skud. Det er godt sparket. Den udligner lige en pausen. For endnu en gang. Enten så bliver der indkasset hos mig i 47. Eller så gør det i 89. Man kan aldrig. You never fucking know. Men jeg vil sige, at vi har været det bedre hold i dag. Så de skal bare fortsætte derude. Og så synes jeg, at jeg kunne se på taktikkerne, at der var nogen, der var lidt trætte. En Lerma blandt på et gul kort. Jeg tror, vi skifter ham mod Billing. Rønner ned og lidt den der boldvindende midtbanespiller. Så kan Wilshere ligge der.
og lave lidt lækkerier ved siden af. Ellers så tror jeg, vi beholder det, som det er. Barnsley her med en chance. Begovic tager den heldigvis. Jeg tror ikke, det var Heidel. Det var det simpelthen. Men der kommer endnu et, og det er igen fra et målspark for Barnsley. Rico her vinder en Danjuma. Kæmpe fejlaflevering, må jeg godt nok sige. Jeg ser ikke en bold af Barnsley også der. Prøv at lægge den Danjuma igen. Lægger den til Rico. Lidt svær position. Balogun her kommer forbi en mand. Lægger den over til Jacob Murphy. Det der er farligst. Og Balogun er selvfølgelig også farligst. Inde i feltet. 2-1 til Bournemouth. Andet sæsonmål for Balogun. Dejligt. Og Billing så umiddelbart ret sur nede i bunden. Der er i hvert fald et highlight. Og Barnsley er igennem. Og det er heldigvis ikke kynismen, de har. Og det har vi heller ikke brug for lige nu overhovedet. Vi går altså i det 65. minut, godt og vel, det er en meget tæt kamp, det her igen fra et målspark, som starter et highlight, Danjuma lægger den tilbage til Begovic, Begovic prøver at smække den op, Wilshere får den vundet, igen, dum fejlaflevering, sådan en elendig aflevering, jeg kan simpelthen ikke se, hvordan det nogensinde skulle gøre godt for nogen. Stiles her smækker ind over, Karavikas får den clearet i første omgang, smækker ind igen, får den clearet igen, og Shane Long er stadig på en kontra, det er måske ikke highlightet, der er Donny nu, Balogun! Afgør det med sin fart. Afgør det, det er også det sygeste jinx. Men 67 minutter, det ser virkelig godt ud. Jeg kan jo ikke skifte dem ud nu. Det kan jeg ikke. De to angriber kan jeg faktisk ikke skifte ud. De gør det virkelig, virkelig godt deroppe. Til gengæld så tænker jeg, at Brooks godt kan komme lidt ind. Jack og Murphy, det er svært at skifte ham ud på en eller anden måde. Så vi skifter den Juma ud. Jack og Murphy røver på den anden kant. Og skal lidt spille den her form for... Jamen han kan spille den her omvendt. Og vi putter det som støtte, fordi at vi... umiddelbart ikke lige skal angribe lidt mere eller længere i den her kamp. Og samtidig med det, Rico spørgsmålet, om han skulle ryge ud, og så skulle man have Kelly ind til sidst. Ej, ved du hvad, vi lader det blive, som det er nu. Vi tager Adam Smith ind i stedet for Stacey. Det vil jeg ikke have noget imod. Lidt rutine dernede, det har vi brug for her til sidst. Rico her, Jacob Murphy over på den anden kant. Wilshere lægger til Billing, Long, Brooks, Mr. Bolden. Det er en meget dårlig start for Brooks i hvert fald. Der skal være mål, og det er der også. Kæmpe fejl. Der kommer allerede et highlight i 72. minutter. Jacob Murphy, Rico, lad os håbe det til os. Og det er det netop bare ikke. Barnsley igennem igen, lige om lidt i hvert fald. Det kan jeg allerede mærke nu. Og så står der heldigvis underkendt mål. Men hvad der sker så lige pludselig? Så går alt bare mok. Rico her på bolden. Shane Long. Rico kan få slået indlægget. Lægger han til en Wilshere. Wilshere lægger han til en Shane Long. Ej, hvor er det tæt på. Smith kan ikke gøre det. Går i 80. minut nu. Det kunne godt være, at man skulle lige ind i... og lige sige, at man måske bare lige skulle trække tiden lidt mere. Der kommer et highlight. Og der bliver scoret simpelthen. Ja tak, det er jo så fint. Oh my days, altså. Kommer et highlight her. Jack Wilshere smækker den ind. Og det bliver altså keeperen, der griber den. Smækker en lang bold ud. Det må ikke blive en kontra der. Vi må simpelthen ikke tabe den her kamp, drenge. Og der er straffe. Oh my god, hvordan kan man smide en 3-1 i anden halvleg? Hvordan er det muligt? Ej, jeg bliver FM'et for hårdt. Ej, for er det sygt. Altså, for er det... Hvor er det til grin? De ligger anden sidst eller sådan noget i ligaen. Det burde jo ikke kunne lade sig gøre overhovedet. Ej, så tager vi den kamp. Jeg hader det her spil. Vi kaster med... hold kæft, det lortespil. Swansea på udebane venter der simpelthen. Og Swansea, de ligger altså nede nummer 18. Samtidig med det Barnsley dernede. Altså, jeg kan stadig ikke fatte det. Jeg er tom for ord for den kamp. Anyways, vi er... tilbage i den 4-2-3-1. Begovic på mål, Smith, Cook, Mepham og Rico kører vi faktisk ikke. Vi kører Kelly fra start. Lærme Billing på midtbanen, Murphy, Danjuma på kanterne, Brooks på 10'eren og Solanke tilbage på toppen. Han er totalt en af vores egen. Han er en, vi ejer, og derfor så vil det være smart at kunne udvikle på ham. Plus hans gennemsnitlige rating de sidste 5 kampe ser rigtig fint ud. Scorer 3 mål i 9 kampe. Så... lad os håbe på, at han kan gå ind og vise sig frem. Altså et highlight fra kickoff. Simpelthen, Danjuma trækker ind i banen. Jacob Murphy til Billing. Lægger den op til Jacob Murphy. Ej, det er tæt på en drømmestart på kampen. Og jeg skulle lige til at sige, at drengene var nogle helte. Men i stedet for, så bliver de næsten nogle skurker fra starten af. Men lad os se her. Brooks i hvert fald fører bolden med frem. Solanke kan han komme under, men det kan han ikke rigtig prøve at udfordre. Der er den tæt på igen, men Solanke kommer udenom første mand. Så er altså en mod en, der plejer at være god. Solanke, jeg troede lige, der var straffe. Og det er en vanvittig kamp. Det er 6 minutter spillet, vi har haft en 3-4 highlights allerede. Danjuma her trækker ind i banen. Godt pause, 0-0. Super meget gang i den i starten af kampen, men ellers er der ikke sket
super, super, super meget. Og jeg tænker, at det er tid til, vi alle står fast og giver alt, hvad vi har, bla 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 osv. Solanke ikke spillet super godt. Vi har ikke tid eller plads til, at vi skal have en spiller derop, der ikke formår at præstere. Så vi skifter Shane Longen nu. Det er ham, vi kan stole på. Han er på 2 cifre allerede for sæsonen, og lad os håbe, han kan fortsætte. Fortsat highlight her. Lerma, Cook, Smith, Murphy. Lad os se, Murphy kommer forbi en mand. Smith vinder en Lerma! Gør det til 1-0 til Bournemouth. Come on! Så er der altså Kelly her. Prøver med det lange indkast. Smith til Lerma igen. Så er der altså Brooks, der får bolden frem. Lægger til Jacob Murphy. Prøver at slå den ind over. Smith rydder op. Billing til Lerma. Til Smith. Der er meget plads. Og hvem andre skulle det være end Shane Lower, mine damer her. 11. sæsonmål. Og vi er ikke færdige nu. Der er en lang kamp tilbage. Jeg tænker, det er tid til, at der skal komme nogle udskiftninger. Hister her. Jeg tænker, en Brooks kunne godt gå herud, og så kunne vi spare en Jacob Murphy, hvor Wilshere så kunne komme ind og spille. Og så tænker jeg også, at vi skal lave nogle ændringer på mit ben. Problemet er, at vi har bare ikke nogen muligheder. Ej, det gør vi ikke. Og frispark til Swansea, smækker den indover. Den rammer overliggeren. Går altså ind i døende minutter. 5 minutter tilbage, godt og vel. Og drengene har gjort det super godt indtil videre. Nu skal den simpelthen bare lukke Shane Long. Prøve at lægge den derover. Mepham får ikke timet det. Smith rydder heldigvis op. Billing, David Brooks. Lad os se, Brooks, kan du lukke den? Eller kan Shane Long? Eller kan Brooks? Eller kan Shane Long gøre det? 87 nu. Jeg tør ikke at tro på noget. Jeg tør ikke at tro på noget længere. Det er så usikker, jeg er lige nu omkring det her hold til tider. Men prøv at vi får slut Floyd, og vi vinder kampen, som vi også har forventet, inden vi gik ind til den sidste kamp. Og det er, hvad der kan ske. Men vi siger hænderne i siden, og jeg siger godt gået. Det var en god sejr for os. Så er vi videre. Det er ikke noget at prale over fuldstændig, men vi ligger nummer 4 i ligaen. 30 point. Det er ikke verdens undergang, og som sagt, som jeg også sagde, inden kampen gik i gang, jamen så er vores forventninger for den her sæson, det er at ramme playoff og ikke mere end det. Så er det i hvert fald en kæmpe bonus, hvis vi formår at ramme top 2, og vi misser de playoff-kampe der. Jeg vil da gerne undgå playoff-kampene, det er slet ikke det. Hvis vi kan ramme top 2, så er jeg syg. Det ligner bare dog, at Brentford og Blackburn er alt for stærke. Og jeg ved ikke engang, hvornår vi skal møde Brentford. Ikke i den her episode, er det jo så faktisk... Er det i næste episode? Det er i næste episode med Brentford. Det bliver en fed episode, kan vi jo så sige. Men vi skal ind til sidste kamp, som så er mod Huddersfield på hjemmebane. Så er vi altså klar til den sidste kamp i den her episode. Og lad os... jeg har egentlig valgt at gøre det uændret, så jeg synes ikke, vi skal spille super, super meget tid. Lad os springe ud til kampen mod Huddersfield, som altså PT befinder sig nede og ligge nummer 22 lige igen. Og så gider jeg egentlig ikke sige så meget om det. Jo, vi har puttet Shane Long ind for starten i stedet for Solanke. Det er det eneste. Og første highlight efter 2 minutter. Den bliver clearet. Mepham får samlet op. Kelly her på bolden. Billing ligger han til Kelly igen. Det er super spillet ude på kanten. Kelly kommer ind i feltet. Bliver ikke dømt noget. Og lad os se, hvad der sker her. Det ligner, at Huddersfield faktisk kommer afsted på. Kelly, det er fremragende forsvarsspil. Billing til Danjuma. Danjuma prøver at lægge... jeg føler, han laver babyfejl nogle gange, Danjuma. Ham og Wilshere til tider. Sådan. Lad os se, hvad han gør her. Han lægger den tilbage. Det er sgu egentlig meget sikkert. Og så kan han være god, når han først kommer herop. Lige præcis. 1-0 til Bournemouth. Anden sæson kun for Danjuma, men han har lavet en helvedes masse assist, så det går heldigvis meget fint op. Og Danjuma smækker den over, og det bliver i stedet for til en kontra. Som vi ikke er vågen på... Hvad det ligner. Lad os se, hvad der sker her. Ja, så laver vi straffespark igen. Simpelthen. Nå. Begovic. Det er nu eller aldrig, Begovic. Det er nu eller aldrig. Og han brænder. Mbenza brænder simpelthen. Come on. Så er det altså Huddersfield igen fremme og angreb her. Mbenza lægger den ud. Og vi får den heldigvis taklet i første gang. Danjuma lægger den op. Får den altså igen, han får en ny chance, lægger han videre til en Brooks. Han fører selvfølgelig bolden med frem. Og et highlight igen, 30 minutter spillet. Smith her får den ikke lige første gang. Danjuma lægger til en Brooks, lægger til Shane Long. Altså, han kan ikke undgå at score. Hold kæft, hvor er han god. Vi roser hele holdet. Men Shane Long, der må jeg godt nok sige, der er imponeret. Så er det altså Kelly her, 32 minutter spillet. Danjuma afsted igen med ham. Ej. Jørgens Bak her til Huddersfield. Den bliver smækket ind over, får den clear i første omgang. Lad os se, om vi kan få ryddet helt op på det. Det kan vi umiddelbart. Den bliver blokeret. Det er godt at se. Kelly her lægger den tilbage til Begovic. Hvor det spillede meget, meget fornuftigt ud i hvert fald. Jacob Murphy her med bolden. Går og dribler igennem alle nærmest. Danjuma. Ej, hvis han bare kunne blive bedre i afslutningen. Det kan godt være, vi skal sætte ham til det. Fordi holy fuck, en spiller vi har i vores hænder. Hvis det er, at han bare kan blive lidt mere kynisk. Fortsat highlight her lige en pausen. Og vi får samlet op på den i hvert fald. Billing.
Jacob Murphy får den ikke. Det gør Smith til gengæld. Smith lægger til en Brooks. Smækker den ind. Og hvem andre end legenden ham selv. Shane Long gør det 3-0 lige en pausen. Der er jo ikke så meget at sige. Udstrakte arm. Hænderne i siden. Jeg er meget tilfreds, hvordan tingene går. I skal egentlig bare fortsætte derude. Og så bliver jeg nødt til at rose. Shane Long deroppe. Han gør det eddermame godt. Og det gør Danjuma. Det gør Brooks faktisk også. Det gør Jacob Murphy også. De gør det virkelig godt deroppe. Nu er det jo så her, vi kommer til den her fase, hvor jeg bliver FM'et for hårdt. Og det kunne godt være, at det allerede starter nu. Det er tæt på. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Sådan, jeg vil egentlig ønske, at jeg sådan, havde en eller anden nogenlunde fidus til, hvordan man stopper det her. Men det ligner, at det bliver presset anden halvleg. 65. minut. Lerma stjæler altså bolden her. Lægger videre til en Shane Long. Og så er det bare et hattrick, mine damer og herrer. Fra kongen ham selv. Shane Long. Og med det sagt, han er en gammel mand, så ved du hvad, han er på hjemmebane, og han skal selvfølgelig klappes af banen, og vi tager en Solanke ind til sidst, tænker jeg. Jeg vil hellere have ham i gang, i stedet for Balogun, fordi Balogun er trods alt ikke vores egen spiller. Jack Wilshere kan også godt ryge ind, og det gør han i stedet for Lerma. Vi bytter rundt på Billing og Wilshere der. Og ellers, jamen, så vil jeg egentlig også gerne have sparet nogle lidt andre, så jeg tænker, Rico Elma, det er en, vi ikke har brugt nærmest siden starten af sæsonen. Men jeg tænker sagtens, at han kan ryge ind i stedet for en Brooks, og så put en... Det ved jeg faktisk ikke. Måske tage Danjuma ud, og så Rico Elma ind her til sidst. Ja, det er det, vi gør. Vi har et highlight her. 73 minutter spillet. En lang bold op. Og Huddersfield er på bolden. 17 minutter igen i kampen, og jeg føler mig stadig ikke rolig i kroppen overhovedet. Og det er jo netop, fordi de er tæt på at score der. Men et kvarter igen foran 4-0. Jeg har jo lyst til at sige, at... At den burde være hjemme. Vi kan lige rose holdet lige her til sidst, fordi de har fandme gjort det godt. Og det ligner jo... Altså, hvis de formår at score 4 mål her, så stopper jeg serien. Der er egentlig ikke... Så gider jeg ikke bruge tid på det længere. Jacob Murphy får ikke lige et ordentligt indlæg på. Og så er det altså Huddersfield, der kører afsted. Vores gamle klub jo faktisk, Huddersfield-projektet, der startede det hele. Og de får et trøstemål lige umiddelbart. Hvis de formår at score 3 mål mere... Så ved jeg ikke, hvad jeg skal sige. Men fremragende kamp af drengene. Shane Long, the legend himself, får scoret. Og scorer de igen? Det er fandme tæt på. Det er eddermame tæt på. Nu er der også faktisk, nu vil vi bare gerne have fløjtet af. Det kunne være meget rart. Eller hvad, skal vi lige have en sidste chance? Billing her, Cook, Smith. Skal vi have mål med? Det skal vi ikke. Vi slutter altså af 4-1 mod Huddersfield. Det er super, super ærgerligt. Den kamp, lad os bare hænderne samlet, meget tilfreds med resultatet og måden, I spillede på, super ærget med den barnslige kamp der, fordi vi var foran 3-1 i den trods alt, så at vi, ja, at vi formår ikke lige at kunne gøre det bedre end det. Lad os lige tale om, og lad os rose spilleren, og rose seneste kamp, seneste præstationer faktisk. Jeg vil sige, din form har været god på det seneste, din form har været fremragende på det seneste, bare blive ved, ja. Det er egentlig bare det, jeg gerne vil sige til Shane Long, inden vi runder den her episode af. Men man kan sige, inden episoden, hvad sagde jeg? Jeg sagde, at vi skulle minimum have 9 point. Og det fik vi, men jeg står alligevel med en tom følelse. Det er selvfølgelig grundet den barnslige kamp, der er, at vi var foran 3-1. Men jeg synes ikke, vi kan klage. Jeg synes, vi gør jobbet lige nu. Og i næste episode, der bliver det lidt mere tough. Altså, vi er ude af Wycombe, som ligger nummer 8. Luton ligger nummer 24. Millwall nummer 11. Og så altså Brentford. Brentford kamp på udebane endda. Det bliver rigtig, rigtig, rigtig spændende. Vi går et fedt program i møde, tror jeg egentlig. Og vi slutter egentlig også af med at ligge nummer 4. 7 point væk fra Brentford. Så igen, altså det vil være et statement, hvis vi i næste episode slår Brentford. Det vil være et kæmpe statement. Så det skal I glæde jer til. Ellers, så vil jeg ikke sige så meget andet, end jeg håber, I får en rigtig, rigtig god dag. Husk at smide like på den her video, hvis I kunne lide den. Og subscribe selvfølgelig for mere. Vi er tæt på de 14.000, så det vil jeg sætte rigtig, rigtig pris på. Og ja, så ses vi bare i morgen til endnu en episode, hvor vi altså møder Brentford, så det glæder mig til. Giv nogle hjerter nede i kommentarfeltet, og giv noget kærlighed til Shane Long dernede, og så ses vi i næste episode. Hej!